dag underskrev Tyskland aftale om våbenhvile med Frankrig og England, efter en lang krig, der kostede flere millioner mennesker livet. I løbet af aftens udsendelse vil vi redegøre krigens forløb, og senere får vi besøg af 2 analytikere, som vil diskutere krigens konsekvenser. Det hele startede tilbage i juni 1914, hvor tronarvingen til den østrig-ungarske trone, Franz Ferdinand, blev myrdet af Gavrilo Princip fra organisationen Den Sorte Hånd. Den Sorte Hånd er en organisation, der ønsker at forene det slaviske lande og frigøre sig fra det østrig-ungarske styre. Vi er taget ud for at snakke med Knut Vogel, som var tysk underofficer under krigen. Ich war Unteroffizier an der Westfront. Als Unteroffizier habe ich den anderen Soldaten im Schützengraben Befehle gegeben. Es war ein fürchterlicher, langer und sinnloser Krieg mit vielen Verlusten und keine Sieger. Ich habe ganz vergessen, worum es in den Krieg überhaupt ging. Wenn Deutschland die ganze Schuld für den Krieg bekommt, dann kann das schlimme Folgen haben. Das kann ein Motiv von Rache sein in der Zukunft. Danke, bitte. Først vil jeg fortælle lidt om anledninger til krigen. Flere af de europæiske stormagter havde brug for en hurtig krig. Rusland af økonomiske årsager, og Italien ønskede at udvide deres areal. Frankrig ønskede revanche over Tyskland, og Tyskland ønskede flere kolonier på grund af ressourcemangel. Men lad os først tage et kig på krigens alliancer. Centralmagterne bestod af Tyskland, Østrig-Ungarn, Bulgarien og Osmaneriget. Desuden deltog 30.000 sønderjyder på tysk side. Ententemagterne bestod af Storbritannien, Frankrig og Rusland og 8 andre lande. Senere trådte amerikanerne ind i alliancen. Så er vi om til Mathilde Eriksen, som har været ude og snakke med enken Karen Pedersen. Krigen har haft store konsekvenser for civile borgere. Vi er taget ud for at snakke med en af ofrene. Min mand, han var soldat ved Vestfronten. Han blev skudt i England. Han har været ved Vestfronten i 2 år. Altså, jeg synes, det var virkelig dumt, og det var meningsløst, og der døde rigtig mange uskyldige soldater. Og for eksempel efter min mand er død, så har jeg virkelig mange problemer med at klare mig, og kan ikke rigtig forsørge mig selv og sådan. Det eneste, jeg har tilbage, er mit klaver. Nu vil vi lige gennemgå krigens forløb i hovedtræk. Krigen tog sin begyndelse, da Øst-Ungarn afviste Serbiens svar på ultimatum. Øst-Ungarn havde sendt dem efter mordet i Sarajevo. Østrig-Ungarn angreb Serbien den 28. juli. Herefter udviklede krigen sig, og krigserklærerne begyndte at fyge hen over grænserne. Tyskland trodser Belgiens neutralitet, og de forsøger at angribe Frankrig gennem Belgien. Dette provokerer England at erklære krig mod Tyskland. Der opstod en friskfrosset linje, kaldet Vestfronten fra 1914 til 1918. Begge krigens parter forsøgte at bryde positionen, men selv med nye våben som kampvogne og giftgas lykkedes det ikke. Det eneste, der udløste, var store tab, som f.eks. slagene ved Verdun og Somme, hvor der døde henholdsvis 700.000 og 1 million mennesker. Tyskland havde planlagt en lynkrig mod Frankrig for at sætte mod spillet, før Rusland kunne nå at angribe Tyskland. Østfronten lå fastfrosset på samme måde, som Vestfronten gjorde. Dette udmundede i store civile tab. Efter den russiske revolution indgik Tyskland i våbenhvile med Rusland. Dette gjorde det muligt for Tyskland at satse alt på Vestfronten, men det mislykkedes dog til sidst. Sidste år gik USA ind i krigen. På grund af landets mange styrker og ressourcer afgjorde det krigen til ententemagternes fordel. For få dage siden indgik Tyskland våbenhvile, der trådte i kraft den 11. november 1918. Nu er vi rykket ned til debatstudiet, hvor vi har Hanne Møller, som er professor i udenrigspolitik, og Anne Jensen, som er forsker og krigsanalytiker. Og hvem synes I skal have skylden for den her krig? Jeg synes helt klart, at Tyskland skal have skylden for den her krig. De har forvoldt rigtig store skader, og jeg synes, de skal betale krigsskadeerstatning. Altså, jeg synes helt klart, at jeg er dybt uenig. Fordi jeg synes, det er et rigtig godt motiv for Tyskland til at erklære krig i fremtiden og hævn, som Knut Vogel han sagde. Jeg synes, at landene de skal dele krigsskadeerstatningen. Altså, der kan jeg overhovedet ikke følge din tankegang. Jeg synes ikke, at uskyldige lande skal betale for noget, Tyskland har gjort. Jamen, de var da alle sammen lige gode om det. Anna Jensen, jeg må lige spørge ind til, at hvilke konsekvenser er det, du tror, at krigen kommer til at have, hvis Tyskland får skylden? Jamen, jeg tror, at det er et rigtig godt motiv for krig igen, altså hævn, så de simpelthen starter en ny krig. Okay. Og Hanne Møller, hvad siger du til det?
Altså, jeg kan selvfølgelig godt følge de tankegang der, Anne, men jeg tror bare ikke, at Tyskland reagerer så voldsomt. Altså, vi er voksne mennesker, og synes, det er en meget voldsom påstand, at vi har svømmet ud af ærmet. Nu har jeg bare tilbage og sige tak for at du vil komme og debattere krigens følger her i andet af krigens afslutning. Tak.